Hey folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her, og i dag, der har jeg simpelthen det fantastiske selskab af både som Rita, Robin, Kaja og gamle Silly. Hej. Halløj! Halløj! Hej! Og i dag, der skal vi... Det er en lille delay. Det er en lille delay, der ja. Og i dag, der er simpelthen min, der vi skal spille Gang Beast, hvis der er nogen, der formår at sætte kampen i gang. Nå, og sådan der, okay. Fint nok, der har vi countdown og alt muligt andet. Det er fantastisk. Vi har lige optaget en video ind til Robin og Sprits kanalen, hvor der er vi alle sammen, vi er sammen. Fordi vi har nemlig sådan hver for sig tidligere spillet det her spil her, hvor der var, vi fik muligheden for at give hinanden tæsk. Men nu spiller vi alle sammen sammen, så sagde vi, at alle sammen kan give hinanden tæsk. Og starte lige med at tage den her. Nej, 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 nej! Hvad er det, hvordan? I laver derovre? Hallo? Åh, velkommen lidt. Ja, velkommen. Okay, ikke slip, ikke slip, skat. Jeg har ikke slip. Jeg er nødt til at prøve at lave et leap of faith før. Det er dig, der holder fast i mig. Jeg skal din numse. Jeg kan godt lade. Der var ingen, der så det der. Nej. Hvad er det, I laver? LOL! Jeg troede, du var fattet. Det græder. Tager du ud, der ikke ved det formålet med det spil her, det er bare at give hinanden tæsk og være den sidste, der overlever. Men problemet med spillet, det er bare, det er sindssygt svært at styre den karakter, der man spiller som. Så det Hvis nogen sådan har prøvet noget, like, cube-up eller sådan noget der, så ved I, hvor svært det kan være. Men nej, ikke til mig, ikke til mig! Der er en regel i spillet, der hedder, Robin skal dø altid. Ja. Nej, der er ikke. Det er den eneste regel, der er. Der er en regel, der hedder. Åh nej, jeg er sammen med lorten. Nej, jeg ønsker, jeg mener Robin. Der er ikke nogen, der har lyst til at være sammen med puppen. Prøv lige at se, hvor vild jeg er. Jeg kan udlægge det her glas her med, hvad hedder det, bare en skalle. Hvad? Kom nu. Wow. Kom nu. Det går meget godt. Jeg kunne lige før, det lover jeg. Du kunne have udlægget brættet. Kom, sådan der. Åh, han er vild ham, Lasse. Okay. Åh, det ser dramatisk ud. Det ligner sådan noget fra sådan en action scene. Det er det også. Robin, kom her. Bosse. Hvad? Robin! Jeg forstår slet ikke, hvordan det er ikke at hive fat i folk og kaste dem ud. Jeg er nødt til at kaste mig selv ud. Ja, det er også mega svært, fordi så begynder man først at vende i den ene retning, og så vender man i den anden retning, og så lige pludselig går det bare helt galt. Det er svært, at man er sådan en klat blæver. Ja, lige pludselig, man er bare sådan en blok. Man er virkelig bare en klat blæver. Det er en god måde at formulere det på. Hej, Allan. Jeg har faktisk lyst til at stå sådan. Så går du bare med det samme. Nå, men imellem, ligesom modellere. I mellemtiden, så tager jeg lige en powernap. Mange tak, Kaj. Okay, så er der. Stod for oven! Det var faktisk død. Wow. Ja, så, okay. Prøv at høre her. Ideen var god. Ideen var god. Udførelsen var mindre god. Ja, Robin! Gamle. Lad os snakke om det. Hallo. Okay, jeg snakker om det. Okay, fint nok. Ikke snak med nævnerne. Hallo? Du snakker med munden, ikke nævnerne. Okay, au. De killer alle de forkerte steder lige nu. Hallo, kiden! Nej, skat. Oh my god. Jeg var næsten kommet op lige før. Hvis du er rigtig sød, så hjælper du Kajer. Hold da bare fast i hovedet, alt muligt. Kisip! Hallo og lige et øjeblik. Hvad er det, der foregår her? The king is back, kaptajnen. Så der er ikke noget hår at tage fat i. Det gør det sådan et skaldet hoved, men... Wow, den nye Matrix-film ser ret rigtig god ud. Altså, jeg var meget overrasket over den animationsfilm lige pludselig. Hvad er det, der foregår helt præcis? Det mener, I skal dræbe hinanden. Hey! Åh, mega tæt på det der. Nå! Kaja, hun er blevet slået bevidstløs. Gamle går ind for dødstødet. Han tager fat i hende med både højre og venstre arm, og har tænkt sig at kaste hende ned i ilden. Men Kaja, hun er lige pludselig vækket til liv endnu en gang. Hun prøver at stride imod, hun prøver sin venstre hånd, eller også den højre hånd. Hun holder gamles mund, åbenbart. Ja, okay, fair nok. Hvad er det, der foregår? Jeg mangler bare, at der kommer sådan en John Cena eller en anden ud af det gode. Kom nu. Hvad sker der? Hvordan blev jeg knocked out? Hvad blev jeg knocked out? Nak hende. Kast nu over. Hvad? Hvorfor er det, du ligesom slapper hende i ansigtet, efter hun er allerede bevidstløs? Det er sådan, det er mega rude. Hallo? Hvad er det, vi jagter? Ja, jeg synes, det er meget spændende jagt. Hvordan blev du lige knockoutet? Hvad? Jeg græder. Wow. Ja, det var cool. Det var nice. Det var virkelig cool. Bean lead. Det var nice, det der. Det var mega antiklimatisk. Altså, jeg vil gerne give et 12-tal for din indsats, og så måske minus 3 for resultatet. Kaja, har du erklæret dig, at du ikke skal rive Lasse i håret? Specifikt Lasse. Ej, jeg giver tæsk. Nej! Bum! At Mark slår en fyr med briller. Læg det ned. Nej, okay, to sekunder. Lad os lige hurrere lidt, fordi Kaja hun er død. Yeah!
vi mødes på den anden side, okay? Det er meget så lidt det her. Jeg skal også bare gøre det. Okay. Men er det kun os to? Ja, okay, fint nok. Så er det så kamp til døden her nu. Småkage. Åh, nej. Hvad skal der bare være her? Wow, imponerende. Kom her ned og kæmpe mod mig som en mand. Nej. Nej. Nope. Okay, så skal jeg svinger mig op igen. Er du klar? 1. 2. Grib din fod. Okay. 3. Okay, jeg gør det nu. Jeg kan slip. Fuck. Åh, han prøver. Igen, 12-tal for indsats, minus 3 for udførsel. Han prøvede bare at hjælpe. Hvad, som Ritchie, det er dig, der er grøn, ikke? Åh, nej, ikke den her. Hvordan kan det være, at vi har 0 point? Okay, gå efter lorten, gå efter Robin. Alle sammen gå efter Robin. Tre på Robin. Nej, vær! Hvad? Au. Og vi danser næsten sammen, søsk. Ej, nu danser vi ikke mere, du hiver op i den. Det er en meget underlig dans, er du... Altså. Okay, kom her, sorry. Kom her. Nej! Væk med dig, Robin! Væk med din fucking... Sådan her. Læg dig ned. Nej. Læg dig ned. Okay, træk på den. Kan jeg gå efter lorten? Jeg sidder. Hvordan er det, at vi slår i hovedet af en pup? Det er sådan. Oj. Giv slip på mig, kvindemenneske! Hvad skal der kaptajnen? Tig stille. Du ved ikke, hvad det er med kaptajnen, men det er der ikke på mig, kvindemenneske. Robin, hvad er det, du laver? Du bogstaveligt talt en lort i en trenchcoat. Han ligner sådan en lort med sådan en af de der lokker, hvor man sådan tager tøjet af. Ja, hvor man lige skal vise, hvad man har i kappen, eller i jakken. Jamen, det er jo simpelthen, jeg har en god omgang lort. Nej, det er ligesom Hercules, men det er meningen, at du skal have alle sådan nogle armbåndsure og alt muligt andet, inden du den jakke der. Ja, det er fordi... Nej! Kom nu, Kaja, jeg stoler på dig. Ud med Robin. Du holder kun fat i ham med højre hånd. Gør det med begge hænder. Det er bare fordi, han er en lort. Jeg vil ikke røre ham. Jamen, det er naturlov, altså. Han er en naturlig pup. Jeg kan godt lide, at jeg fuldkommen glemt at sige det til folk, at de naturligvis godt på gæt nede i kommentarerne, hvem det er, de tror, der er, der vinder i løbet af de her runder her. Det er bare sådan en typisk ting, så I kan stadigvæk nå at gøre det. Skrum det Kaja, der vinder det hele, der løber med det hele, om det er Robin, om det er samme, om det er mig, eller om så, naturligvis, om det er det gamle. Hvad er det, vi overvejer? Hvad? Skulle du til at lave ormen, eller hvad? Jeg lavede lige sådan fisken. Ja. Ikke ormen, men fisken. Ja, okay. Nå, nej. Fisken, det kan jeg godt huske på Heide Park, da der var i Lischele. Hvordan man bare ligger ned i fjorden, og så man smatter. Ja. Er det en god reference? Hallo. I er en speciel form for dumme, ikke? Nu vinder Robin. Se, hvad I har gjort. Skam jer. Den er blotter, jeg ikke. Åh, nej. Fedt, nu glitch i mit spil igen. Det ligner, at Robin han vinder. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Ej, jeg kan også godt se det. Jeg tror også, mit spil glitcher. Jamen, jeg tror faktisk, jeg er nødt til at genstarte her lige om lidt. Altså, det er virkelig underligt. Har I øvrigt lagt mærke til, hvordan min figur rent faktisk ligner mig, bare uden de der solbriller der? Ja, det ligner også mig, min figur. Ja, du er også blå i virkeligheden. Ja, selvfølgelig. I'm blue, abadibba, that bye. Okay. Se, Sammy. Nå, Robin, skridt med dig! Gamle! Prøv lige at finde din egen kamper, okay? Nej! Jeg ligger bare her og sover i stedet. Nej! Ses! Du bliver bare kødkværnet. Så Robin, lad os kæmpe ligesom mænd. Okay, sådan der. Robin overgiver sig som en mand. Nej! Hvad? Yeah! Jeg kigger så lige sådan, er død han? jeg laver den der 360 grader og sådan en hovering. Det retter det godt. jeg tror, der er noget galt. Lad os have kunnet ikke vinde. Jeg tror, der er noget galt. Jeg har ikke vundet. Altså, det er som om, at jeg burde have vundet flere gange. To sekunder, vi laver en Robin. Jeg camper herovre. Nej, lad lige være, jeg sover. Okay, prøv nu. Nej, lad være. Jeg skulle dræbe Sammy. Nej. Okay. Okay. What a nerd! Hallo? Nej, slip! Giv selv slip, det er der, du holder fast i mig, kvindemenneske. Hvad er det, I laver? Kvindemenneske? Hvad må jeg så kalde mig? Okay, hvad er det, I laver? Okay, prøv nu. Jeg vil ikke ned. Jeg vil heller ikke ned. Jeg giver lige en lille hånd. Hallo? Okay. Teknisk set, der burde jeg vinde, fordi jeg er øverst. Men få din hånd væk fra min bælle, og det er nu. Jeg sidder og workouter. Lad være med at holde fast i mig.
Så skal vi sådan en anden hånd. Hvad? Hvad? Du kravler op af mig. Lad være. Jeg falder fast. Jeg falder kravler op, sagde Siske. Hvis du kravler op? Jeg kan ikke kravle op. Hvad? Giv slip. Jeg kan ikke kravle op. Hvad? Du slår mig. Hvad? Åh nej. Åh nej. Nej, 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 nej. Hvordan vandt Kaja? Jeg var øverst, hallo. Nej, det var mig, der var øverst. Nej, jeg var øverst. Jeg faldt ned sidst. Ved mig var Kaja også øverst. Kaja lå ovenpå dig. Nej. Fuck, det var fedt. Jeg kan godt lide, det sådan en rigtig børnehave-argument. Det er sådan, jeg var ovenpå. Nej, jeg var ovenpå. Ja. Yeah. Det er det i det her spil. Ja, nemlig. Det er det lige nu også. Nej! Hvad? Yes! Jeg føler 110% af jer fortjent at vinde den runde der. Smukke. Det var bare sådan models, det glitcher fuldstændig i den her bane. Hvad så, Rita? Jeg synes, du mangler nogle point. Yes, det er fordi, jeg, hver gang jeg dræber folk, dræber jeg mig selv. Ej. Ja, det gør jeg også. Det er ligesom... Jeg tror, både dig og Robin med i døden der. Ja. Nå, slip min hat! Nej! No. Jeg kan ikke sove trygt i nat, for da jeg ved, at det er, du død, Kaja. Hvad? Hvorfor mig? Fordi der var du nakket mig på ved den der fly et eller andet blimp ting tidligere. Blimp. Okay. Lasse, jeg vil ikke. Lasse, vi tager lige sammen her nu, okay? Kan du forstå? Hvad er det, du laver? Jeg har... Nej! Jeg får den her ødelagt. Ødelagt den der, ja. Nej, ikke ødelagt den der. Udlæg den der, ja. Udlæg den. Bliv ved med at slå alt der, du kan. Slå til. Den her? Brug dit svær! Nej! Hilder! Sådan der, ja. Hvad? Okay. Never mind. Men ej. Nu glitcher mit spil igen. Robin, han vandt rent. Hvad? Hallo? Jeg bare ligger ned og tager en lure. Okay, alle sammen kan vi blive enige omkring, at så længe Robin han ikke vinder her til sidst, så er det okay. Så er det okay. Jamen, bare please, kan vi ikke lige sikre os, at Robin han ikke lige vinder? Yes, let's go. Jeg holder fast i ham. Jeg prøver. Slå Robin, ikke mig, din møbe. Jeg har fat i svæsk nu. Jeg har fat i svæsk. Lasse. Okay, Lasse han vinder, mens han bare ligger bevidstløs. Det er fint nok. Jeg mener ikke. Hold i mig bare så død. Du kan ikke slippe med vilje. Ej, hvor du nederen. Jeg græder. Jeg elsker det der med, at vi kommer til enighed. Det der med, så længe Robin han ikke vinder, så er alting okay. Stakkels, det skal ikke jeg går efter Robin. Han skal dø nu. Robin. Robin. Sådan der. Jeg fik Robin ud over. Nej, hallo? Ses. Hey, Sammy, lad os lige hovere lidt. Yeah! Okay, en gang til. Yeah! Jeg er så bange for at falde ud over kanten. Snak om. Jeg kan slet ikke nå at slå med controllersne. Småkage. Det gør jeg også. Nå, men Kaja har stadig. Jeg laver mavebøjninger. Hvordan kan du komme ned? Hvad? Sami? Jeg nok af det mig selv. Ups. Du er en speciel form for dum nogle gange, er du ikke? Jeg kan ikke tage fat i dig. Sådan der. Giv slip. Nej. Du skal ikke nja mig. Nja. Hvad? Åh nej. No. Yeah! Min tur! Glem konfettien, jeg skal bare hoppe ud over. Hvad? Hvad? Okay. Kameraet blev broken, jeg elsker, hvor broken det her spil her, det er rigtig ofte er. Det var virkelig broken. Jeg tror, det var det vildeste comeback nogensinde. Den der train map, den er faktisk væk. Men hvad? No. Den er ikke i listen længere, den var da sko. Det var da en af de bedste, det var en af de sjoveste, ja. Det var sådan det var en af de ting, der var der defineret vores første sådan gangbeast ting. Oh god, elevatorbanen. Okay, Allan, lad os lige starte banen af og tage en lille lur. Yes, okay, ja. Peace, okay. Hå. Jeg står også bare rammen. Allan, har de forældre erklært dig, at man sover ikke realistisk, hvis der man ikke snorker? Vi prøver lige en gang til, okay? 3, 2, 1. Nej. Okay, sådan der. Lad os prøve at se, om vi kan snakke de andre. Bare se på en gang. Jeg prøver at udlægge glasset her nu, men jeg kan ikke. Sorry. My bad. Nej, jeg vil bare udlægge glasset. Okay, sådan der. Okay, lad os få den alle. Ja, jeg hopper hen til dem. Skat. Kom herover og kæmpe min mormor som en mand. Yeah. Okay, vinder. Så kommer jeg over til dig. Okay. Kom til det. Det får jeg ikke lov til. Kan slippe på mig, kaptajn. Men hvordan får du mig til at flyve alt muligt?
Jeg ved det ikke. Hvad? Gå væk. Gå væk. Kommer ind i elevatoren i stedet. Bare sådan... No. Så der. Kom her. Udover. Oh. Ses. Hvad? Wow. Giv slip. Uskat. Giv slip, Simba. So close. So close. Det var bare ned, ja. Bare... Bliver sådan crushy. Elevatoren hele tiden går op og ned. Det er jo farligt lige nu, fordi nu er det første to. Det er det rent faktisk en af de bedre baner. Okay, alle som går efter Robin. Nej, lad nu være! Dræb Lasse. Alle som går efter Lasse. Nej. Han er ved at vinde. Dræb Lasse. Hvad? Lad være. Nej. Du har ikke fået lov til det der. Gider du godt lige lade være? Hvorfor er det, at det her bare er en stor pærevælling af galskab? Hvad der? Nej, jeg røg ud. Okay, lad os spørge til Robin. Kaja, ja, kom til Kaja. Nej, dræb ham. Headbutt ham. Giv ham en skalle. Få Robin ud over. Nej, hvordan kan det være, jeg tager knockoutet? Focus at the task of hand. There we go. Nej, skat. Hvad? Okay, to skønner. Kaja, hvordan er det, du formår at holde fast på dem begge to samtidig? Jeg tror, det er det, hvad man refererer til som kontrolleret kaos. Nå, og hvis vi hiver i hinanden, så kan man også lige hive hinanden ud også. Kaja er sådan... Kaja er sådan... Lad være med at slås! Hey. Hold mig, bror! Åh... Hvad er det helt præcis, der foregår lige nu? Nå, gør det! Kan jeg tage fat i hatten? Nå. Hvad? Jeg kan tage fat i jer. Hvad smuk, hey. Okay, fint nok. Jeg kan godt lide de der lydeffekte der, når man virkelig bare sådan slår folk helt fra bevidstheden af. Det er bare voldsomt. Ja, det er virkelig voldsomt. Okay, hvad? Det er vildt, det her. Lad os prøve at se, om vi kan spectate Sami. Åh, Sami kommer op i luften. Du er tæt Sami, på at lade selvmord. Sami bliver taget fat af gamle. Jeg vidste det der. Åh, der røg Sami. Nu kommer spørgsmålet. Er det gamle, eller er det Kaja, der vinder? Er det kaptajnen, eller er det... Åh, nej. Åh, det er noget slemt. Hvad? Jeg kan godt lide, at du kigger på ham, så er det rigtig frygtindgydende. Hvad? Ej, stop. Åh, der er skidt. Hvad? Jeg kan godt lide, at du sparker til hende. Hun er ikke død nu. Altså, hvad fanden gør jeg? Hvad? Nej! Jeg stod med at holde space ind, så satte den så ned. Det er fedt, jeg elsker det. Jeg er så glad for det her spil her, for at det var, at vi fik muligheden for at spille det her. Øj, hvor er det dumt nogle gange. Det er forfærdeligt. Men igen, det er kontrolleret. Robin, os to, en mod en. Robin, ikke snud. Robin, jeg sagde ikke snud! No. Jeg mener, ikke snud. Robin snuder. Robin brugte snudkoder. Nice skit. Jo, fuck dig, Kalle. Nu aktiverer vi Robin. Prøv at se, han snuder. Man kan se, at han snuder. Hvad? Robin, han er ikke død nu. Robin, han er ikke død nu, så lad være med at hoppe ud over. Sin egen grav. Hej, Robin. Hvad? Nej, jeg vil ikke med. Kaja, du har lige dødstumt dig selv. Nej, jeg vil ikke med. Kaja, I slip! Kaja, du havde et job. Yay! Ej, hvor ærgerligt. Fik Sami da et win i venstre. Sami flækker lige ryggen på den der. Ved du hvad, jeg callede allerede her nu, det ender med, at vi alle sammen får et point, og så bliver det sådan, hvad hedder det, free for all, hvor den første person, der får det sidste point, vinder. Det ender sikkert med at sige. Ja, sådan def. Oh, fuck, Robin. Hvad laver du så? Yeah. Ja, hvordan? Du er stadigvæk dernede, men hvad? Barbecue! Barbecue. Kom herop. Nej! Offensivt. Mega offensivt. Nej! Nej, jeg skal fandme ikke redde dig! Lak Lasse! Jeg vil i hvert fald ikke hjælpe Lasse. Han slog mig bevidstløs. Så jeg skal ikke hjælpe ham. Okay, Kaja, vi er nødt til samarbejde. Nej, nu er jeg fat i Lasse i stedet for. Hvad er der med dig at holde fast i mig? Jamen, du... Hallo? Kaja! Du kom så tæt på, at jeg tog fat i dig, der er kravlet. Ved du hvad, det var et forsøg værd. Honorable death. Jeg tror, det der er næsten det mest uhyggelige, det her, det er altså at se skyggen, altså sådan ved garageporten. Nej! Jeg ser rigtig sådan frygtelig ud. Det er sådan voldtægt. Nej! Mit spil glitchet lige nu, Robin, han fik et point. Men hvad? No. Jeg troede, det var et win. Jeg troede også, det var et win. Men som sagt, jeg callede det lige før, det ender med at være sådan death. Det ender med at være sådan death. Bare vent og se.
Det er coin flip. Robin, lad være med at gå efter mig, din snud. Ja, Robin er bevidstløs. Nej, det gjorde jeg ikke. Hvad? Det er sådan, vi fik altså med point. Jeg callede den. Det var også, jeg var i gang med at være sådan, tag min ben. Nej, hvor skal den her bane? Det skal være ringet eller sådan noget. Okay, jeg gemmer mig bare herovre. Ses. Yeah. Nej! Find nogen på jeres egen størrelse. Sådan der. Du er på vores størrelse. Nej. Kommer til at falde. Åh, nu bliver det dramatisk. Sådan der. Nå. Jeg vil ikke mere. Jeg giver op. Jeg vil ikke mere. Jeg hader alting. Mange tak. Det er så typisk. What? Det her, det definerer så meget det her spil her. Det er med, man tror, man har vundet, og så man laver en enkelt fejl, fordi karakteren får overbalance eller sådan noget. Det er så typisk. Lad os ikke kaste mig så højt op, så jeg røg ned sidst. Oh my god. Hvor er det fedt, det der gej. Ej. Alle sammen dernede, I synes, det er bare en mega fed episode, så synes jeg, skal lægge et like. Ja, ved du, Imre, der er det gerne huske at like denne video her, hvis jeg synes, at vi burde lave noget mere Gang Beasts. Og hvis der allerede nu her gerne vil se noget mere Gang Beasts, så prøv lige at huske at hoppe ind på Robin og som Ritas YouTube-kanal, Robin Samse, hvor der vi også har optaget et mega lækkert afsnit derinde. Måske kommer der også noget ind på Kajas YouTube-kanal, forhåbentlig i fremtiden, eller så kan I naturligvis også huske at tjekke den ud, den linker også lige til, om der så kommer Gang Beasts derinde eller ej. Og der er også Allans YouTube-kanal. Oh, ja, sorry. Nej, Allan Hammer. Jeg får en shout-out. Nej, sorry. Ej, no hard feelings. Ja, selvfølgelig. Det var derfor. Men med dem og herrer, tusind tak. Links til kanaler vil være nede i beskrivelsen til alle kanaler. Men med dem og herrer, tusind tak for at sidde og kigge med. Husk at skrive en anden læk kommentar nede i kommentarfeltet. Gætter du rigtigt, hvem der var der vandt i så fald, så skriv lige hurra. Hvis du godt kunne lide den her video her, så husk at give den en kæmpe stort like. Hvis du ikke lide den, så husk at dislike den. Slænden kommenter nede i kommentarfeltet. Hvorfor du dislike den? Men med det sagt, så husk at klikke abonner her på kanalen for at få notifikationen. Så langt er jeg altså afslutning. Så